Det at fortælle en god historie har altid været vigtigt for mig. Jeg vil have fortælle en god historie. Du har altid været min store, stærke far, jo. Jeg er sådan en lille skvæt, der sidder en kørestol døgnet rundt. Lover du, at du ikke har røget? Ja, og jeg har røget siden jeg var 13 år, men det er nok ikke endnu mere. Jeg bliver ikke særlig glad at se på de her billeder. Og samtidig så har jeg været så optaget af at tage billeder af ham, for at holde fast i ham. Identificerer du dig med at være handicappet? Jeg er skuespiller, jeg er ikke handicappet. Jeg er da også en handicappet skuespiller. Jeg vil ikke sige, at jeg lever i fortiden, men jeg tænker meget på fortiden. Det har også været et godt levet liv. Det er jeg ved at tænke på. Så bare griner, hvad skal jeg gøre? Jeg står ikke og griner. Der er bare ikke nogen følelse om, hvad skal jeg gøre? Nej, hvad skal jeg gøre det? Jeg kæmper for at overleve hver dag. Du aner ikke, hvor mange kræfter jeg bruger på at overleve. Jeg føler, at jeg er for ung til det. Jeg føler, at jeg skulle have meget mere ud af ham. Tror du bare, det er helt sort? Og så døde han, ja. Så tror jeg ikke, ja. Så er det bare kun Astrup.